velkommen til den her video. I dag så skal jeg til ridning med Viggo, og jeg er her med Alberte. Hej Alberte. Nu er de halvt spist. Du så bare spise krydderierne i matematiktimen. Så du dansk-team? Var det dansk? Ja. Ups. Og her er der lige et nudelbål. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor Du var heldig at Krille ikke så dig. Bag, han ser aldrig noget. Han har sgu bare øjnene foran. Og lidt Nå. sprit. Ja. Men jeg vil bare lige have en video. I dag skal vi ride Viggo. Nej, jeg er mini Lemire-seler. Prøv at stride bare gennem den der. Det var sjovt. Nå, men jeg vil bare sige hej sammen og velkommen til den her video. Vi ses, når jeg skal ride. 5 minutter, så skal jeg faktisk til at ride. Jeg vil lige vise mit rideoutfit, og så har jeg Alberte. Så jeg har den her sports t-shirt på, og der står Skal du ikke på? Jo, jeg skal ride med ridevest. Det gør jeg altid. Og så er jeg sådan de her blå ridebukser på, som Alberte gav mig, som du ikke kunne passe. Ja, det er jeg faktisk glad for. Jeg glæder mig rigtig meget. Vi er i gang med at se en ridetime nu. Men jeg får desværre en boksvideo, fordi han har ikke stået indenfor. Jamen, du bliver nødt til. Ja, det var sådan et eller andet, nogle gange gør. Ej, det der ternede underlæb var perfekt ud. Sådan, det der sådan, til sådan, hvis man prøver at køre sådan ud. Jamen, jeg ved ikke, hvad fanden side der er meningen. Det er den anden side. Ja, den her. Ej, det kan jeg ja. Men Viggo ville ikke kunne passe den. Jo, måske det. Lidt lille. Du ved ikke, hvilken størrelse vi går på den der er faktisk lidt for stor til. Er du klar, hvor stor den der vil være til at lage bunden, den der pande? Der er æderkop på faldet. Jeg skal ikke. Den er stor. Den er fucking stor. Nej, jamen nu Den kravler dernede. prøver. Okay, det er derfor, man ikke skal bare vil glemme ting. Ja. 100 p. Men det er film. Den er i gang med at kravle. Okay, jeg filmer lidt. Shit, mand. Fuck, den må komme og kravle over til mig. Fuck, jeg kan se den. Kravler den der, den er skideklam. Virkelig klar. Nu filmer du, hvad jeg filmer. Jeg skal ikke drille. Shit, den kunne godt lide mig. Ja. Vi kalder den. Nej, Spider-Man. Okay, ja, det gider vi ikke filme mere om. Ej, jo, det gør vi. Du lige filme mig. Nu vil jeg dræbe den. Nej, Alberte, lad den være. Men det skal bare lige Lad den være. for helvede. Alberte, du må ikke dræbe den. Det er synd for den. Ej, jeg skal ind nu, Berte. Jeg ved, hvad vi smider lige udenom.